det græskar? Jeg er græskar. Og jeg kan skræmme alle sider. Hvad hedder du? Kan du ikke sige det? Græskar, græsk. Græskar, græsk? Græskar, græsk. Dag, hvad hedder det? Gammel er du? Kan du ikke sige det for mig? Jo, du er lidt rynket. Du er gammel, ikke? Du må være mere end 40. Jeg er 94 år. 94 år? Ja. Jeg er ikke græsk. Hvad er der med det græskar? Jeg kan skræmme alle. Og hvad så? Jeg er ikke græskar. Goddag, goddag. Hvem er du? Jeg er ikke græskar. Jeg er Frode Æble. Jeg kommer lige fra stammen af. Hvad laver du? Jeg står og underviser. Hvad underviser du i? Kan du ikke engang se det? Se det. Nu ved jeg, hvad du underviser i. Du underviser jo selvfølgelig i at lave juice ud af appelsiner. Det har jeg hørt, du er ret god til. Er det ikke rigtigt? Jo. Nå, du er lidt rundhovedet, er du ikke? Jo, det er du også selv. Det er også selv, ja. Så vi er ikke rundhovedet, vi har det godt. Ikke? Ja. Vi er helt rundt på gulvet. Ja, og skører i bolden. Er vi ikke? Hvad griner du af? Det er da ikke sjovt. Ej, nu går jeg altså igen. Nu går jeg min vej. Farvel, farvel. Nej, du gør det. Tjibø. Muku. Cornflakes. Dillermand. Tissekone. Dillermand. Dillermand. Pissemand. Ej, nu bliver det for slemt for mig. Nu er jeg nødt til at gå. Nej. Du skal lidt længere ind. Du skal længere hen mod mig. Sådan der. Dag, din gamle rundhovedet bavian. Hvad går du og laver? Du har lidt rundhoved selv. Er det det? Nå, se, jeg har æblekinder. Er det ikke fantastisk, jeg har æblekinder? Og jeg har appelsinkinder. Ja. Du har nok fået nogle appelsiner i din turban, hva'? Hvad går du ellers og laver? Skal du på ferie? Nej, jeg skal. Det kan du selv være. Hvad laver du på ferien? Jeg skal ikke på ferie. Du triller. Eller også bliver du skrællet. Nej, Gavardin. Og der, det skal du ikke slå mig. Hold op med at slå. Så får du en på nøden. Du får en lige i appelsinen, du. Boing. Så. Ved du hvad du er? Hunde har nøgne ører. Hun har nøgne ører, det passer slet ikke. Har du aldrig set en hund før? Ja. Det har jeg. Jo. Har hunde ikke nøgne ører, om jeg må spørge? Jo. Nå, hvad laver du så Jeg har her? nogle tøj på. Ja, du har glemt dit hår, har du? Det må være ude i garderoben. Det er der. Se. Nå, det er lige deroppe. Nå, okay. Skal du ikke spise? Ja, se, jeg har også fået lidt Skal du hår ikke på. spise min Der er også hår? blevet tegnet lidt på mig lige der. Det var så hyggeligt for tegnet. Det er første gang... Ved du hvad du er? Du Det er første- gammel surkød. Ved du hvad? Det er første gang i 20 år, jeg har hår på. Ellers så har jeg Det er aldrig haft hår på. Det er rigtigt. Nej, det er så. Nå. Gør sådan nogen Du som ved, dig. hvad du er. Gør Du sådan er en nogen- gør sådan gammel nogen surkød. Rundhovedet nogen der. Går de i skole? Nej, gør. Nå, har de det? Har du hundenøgne ører? Hvad kan det så? Hvad kan det så? De har bløde poter. Nej. De har skarpe poter. Ja. Du skal ikke være bange. Jeg kan ikke lide katte. Hvorfor kan du? Kan du lide katte? Det er hunde, jeg siger. Jeg er nødt til at bide mig fast i kanten her. Det skal jeg også. Nå. Så kunne du op og træne. Har du været på ferie for nylig? Ej, jeg har så. Nej, hvad laver du i ferien? Jeg har Du ikke... triller lidt rundt i Danmark måske. Ja. Nej, jeg har så din gamle Nå, jeg har ellers surkæd. lige været i æbleriget. Din gamle surkæd. Ja. Yes. Er det ikke bare